totalt. Kom så, Kokyo. Say it. Nu kan jeg ikke sige det. Come on, say it, mand. Say it! Totalt fedt at have channel admin. Det er så fedt, mand. Ej, Kokyo, sig det. Så Kokyo, så er du den eneste, der har channel admin. Hvordan føles det? Det var totalt fedt at have channel admin. Det er ikke griner, der er Ej. Hvordan føles det? fedt. Hvordan føles det så at få server admin? Det var totalt næren. Jeg fjerner channel admin fra mig. Men ved du hvad? Nej! Det er bare totalt. Men det er bare totalt fedt, at du giver mig det igen. Den kan lyde så grineren, jeg fatter det ikke. Det er så grineren. Det er bare totalt fedt at være normal. Hallo, kan vi ikke få sådan nogle billeder og sådan noget ud for os? Jo, sagt. Jo. Hvordan? Det vil jeg have. Hvordan? Fjord, du overfører. Du har Jeg vil Hvilke billeder? Jeg vil have en Kokyo-flaske. Dem der var i De nye. De nye kopi. Nå, jeg uploadede hvor til TS eller bare til internet side. Tersen. Den lille og så den store. Jeg har kun en version. Du skal lave en i lille smarte. Jamen jeg snakker lige med ham designeren. Det var ligesom det, der skulle ordnes, ikke også? Og så er det altså bare totalt ufedt, at du bare pisser os ned ad ryggen på det. Det var totalt fedt at have server. Bare totalt fedt er jo også altså. Det er bare totalt nederen, at du Hallo, prøv lige at stoppe det record der. Hey, det kan jeg bare. Det er bare så awesome, ikke også altså. Det kan vi. Hvornår er det ham der skildpadden siger woo? Woo! Nej, det siger han ikke. Det er bare den stemme der, det lyder bare så meget som dig. Han skal have en skildpej. Totalt fedt. Ha, Skal du ikke lige have det der normal igen, Kokyo? Så skal Normal? du sige. Ja, så skal du sige, det er bare totalt fedt at være normal. Ja, så har jeg lige lavet et symbol, ikke også? Prøv at det laver vi. Så laver vi vores egen teamspeak, eller så hver gang nogen der joiner, ikke? Og så hver gang der er en for normal. Hvor er det fedt at være normal, og hver gang man så får server admin, eller bliver server channel, så siger den det. Hvor er det bare fedt at server admin. Ja, det siger den hver gang der joiner, så siger den Det er bare totalt fedt at have server admin. Junge, du recorder stadig. Grineren! Gør den lige. Kan du gøre det? Ja, det skal vi sætte på, mand. Så lige på. Det kan jeg faktisk godt. Det kan jeg godt. Ja, så er det set. Jamen, så får lige Junge stop record, så alle være stille, så det kun lige være, når han siger det der. Og så sætter vi det på. Det er totalt fedt at have server admin. Det er bare totalt fedt at have server admin. Nej, det var